se. Det var faktisk ikke helt tosset. Den råbuk her, det er godt nok en lille gaffelbuk. Indi. Stop. Indi. Men som vi kan se, så er det kropsmæssigt, at det er et meget lille dyr. Jeg kunne se i forhold til den rå, der gik her samtidig med, der er den her meget lille og spinkel. Nok heller ikke et dyr, der er så gammel, men den er stadigvæk meget lille af bygning. Så det er jeg faktisk rigtig godt tilfreds med. De fleste år, der har vi haft nogle bukke gående, der har haft nogle virkelig små og ringe opsatser. Den her, kan man sige, den har trods alt, den har der lidt. Men kropsmæssigt, der er det et rigtig fint dyr at tage. Så det var en fantastisk morgen.